now, and that's what I'm able to do now. For me, making that progress in such a short time is phenomenal. Efter pausen følger vi Australiens svar fra Kevin MacLeod. Peter Madison præsenterer Grand Designs Australien. Bagefter lukker vi op for lørdagsbiffen med fire veninder, et par jeans, to. Og den bliver efterfulgt af Hush Little Baby 22.20. Programmet blev præsenteret af Viaplay, TV, sport og film online. Gode råd om boligøkonomi præsenteres af BRF Kredit. En god ven er huset. Er du boligejer og har lån med variabel rente, kan du glæde dig over, at renten fortsat er usædvanligt lav på grund af den økonomiske krise. Ønsker du at få glæde af den lave rente flere år frem, er det måske nu, du skal overveje at låse renten fast for en længere periode. Renten vil nemlig stige i takt med, at der igen kommer styr på samfundsøkonomien. Og har du plads i din økonomi til at afdrage på dit lån, tag en højere ydelse. Dermed afvikler du gælden hurtigere, sparer op i boligen og betaler stadig kun den lave rente. Det er der sund fornuft i. Tal med din rådgiver om, hvad der er det rigtige for dig. Gode råd om boligøkonomi blev præsenteret af BRF Kredit. En god ven af huset. I Masterchef Lær at lave maden kommer to af deltagerne i kokkeskolen. Total art. Ja. Europas art. Som jo ikke er svært, ikke? Altså, det er jo... Nu skal der fokus på en grøntsag med et mindre heldigt rygte. Jeg har bare ikke nogen celebrity grøntsag. Den her berømte sten, som mange skærer fra, det er en dimension mere nødvendig. Masterchef Lær at lave maden i morgen kl. 19 på TV3 Puls og på Viaplay.dk. Det er så sødt, at det er så nemt, når I gør det. Jeg kan slet ikke forstå det. Jesper bliver opsøgt af en utilfreds kunde. Hun har netop fået nye bryster, men vil have dem langt større. Der er ikke store nok. Jeg har hørt, du har tænkt dig lidt fastsugning, ikke? Dr. Otto skal beslutte, om han vil fedtsuge en ung kvindes knæ og lår. Skinnet er det netop tyndt. Og så har Jesper et uheld med en sprøjte. Åh, for søren. Klinikken, tirsdag kl. 21 på TV3 Puls og på Viaplay.dk. Nu vender fem tidligere deltagere fra Paradise Hotel tilbage til Mexico. Jeg synes, det er så klamt, det her. Deres første møde med den anden side af landet bliver hos mexicanske gadebørn. Jeg fik det fysisk dårligt af det. Prøv at se. Altså, det var seriøst farligt. Aller værste oplevelse i hele mit liv. Sæt med hårdt. Jeg blev nødt til at vende på børnene til mig. Man håber virkelig, at de får et godt liv. Jeg har lyst til at tage dem med hjem. Paradise Tour Retour. Onsdag kl. 20 på TV3 og på Viaplay.dk. Betal for meget for glasene. Køb stil fra 795, så får du flere stykker glas for 0 kroner. Nu er lykke på DVD. Jeg har gemt dit navn. Lykke blæt, min medarbejder. Så er den mest intelligent. Er du forelsket i min søster? Nej. Du er der nede fra genbrugsbutikken. Hvem har fået den idé? Lykke lidt. Lykke. Hele første sæson uden nu. Jeg tager ikke piller, jeg ikke ved, hvad jeg er. De gør rejsen af Danmark, det. Nu lancerer vi den nye Oral-B Triumph med Smart Guide. Den unikke trådløse teknologi viser, hvor du skal børste. Og hvis du trykker for hårdt, tilpasser den hastigheden for at sikre en endnu bedre børstning. Vi kalder den for børsternes konge, og den giver dig et vindende smil. Nu kan dine vipper få både volumen og længde. Max Factors nye 4 Flash Effect Fusion. Vores ultimative opskrift på længde kombineret med vores største børste for ekstrem volumen. Op til 100% mere volumen og længde samlet i én mascara. Ny 4 Flash Effect Fusion fra Max Factor. Test af flydende biotex. Tilsæt farvebevarende enzymer. Start vaske. Flydende biotex.
Føtex bevarer tøjets farver. Vask efter vask efter vask. Mange vaske slider på tøjets farver, men med flydende biotex beholder tøjet sin farve. Se efter en 7 plus kærelum ud, så holder tøjet sine farver i længere tid. Find den biotex, der matcher dit behov på biotex.dk. Den du engang elskede så højt, føler du ikke længere noget værd. Men det er den. Hos Peugeot giver dig lige nu mindst 15.000 kroner for din gamle bil, når du køber en ny Peugeot 107. En god bøf, den skal serveres med en lækker og fyldig sovs. Prøv den nye favoritsteaksovs fra Knorr. Så er der serveret. Det hele begynder med en Windows 7-pist. Nu præsenterer vi Knorr Back of Taste. Læg kyllingen og krydderierne i, ryst og sæt den i ovnen. Stegeposen holder på smagen og gør kyllingen saftig. Knorr Back of Taste. Nu kan du også få Knorr Back of Taste svinekød. Prøv det til en saftig helstegt svinemørbrad. Nogle gange kan en lille plet føles som et stort problem. Heldigvis er den nye Ariel her. Med en enkelt dosering fjerner den pletterne lige så godt som de to doseringer af det mest solgte flydende vaskemiddel. Se, strålende. Ny flydende Ariel. Nu med mere kraft til at bekæmpe pletter. En følelse af renhed. Nu også til små urinlækager. Nye Always Pro Fresh trusindlæg absorberer på få sekunder og neutraliserer lugt i timevis. Always at your best. Køb ind hos nemlig.com og få din vare leveret den time, det passer dig. Lige nu får du 10 Tuborg eller Carlsberg øl for bare 49 kroner. Nemlig.com. Dagligvarer, når det passer dig. Hej, jeg hedder Sisse Maj. Vi har blindsvistet på vægketjøb på Gud og hver mand. Og Sisse Maj. Den var sådan blød, og så gik den ned og blev sådan lidt skarp. Ja, sjov, sagde hun bare, og så pegede hun på sin mad. Hun har sådan nogle lyse krøller. Så hun sad bare og skreg og grib med ketchup i håret, ned af sig selv på hænderne. Så har min onkel lært mig, at man kan kilde flasken, så kommer der mere ketchup ud. Så sidder hun og kilder flasken herop, så kan man jo gøre noget, når man bliver glad. Når du blindtester ketchup, er danskerne ikke i tvivl. Bouvet ketchup smager bedst, fordi der er forskel. IKEA præsenterer en lille godnat-historie. Der var engang et varehus, der var fyldt med madrasser. Her kunne man købe sultanmadrasser og få et værdikort på 100 kroner for hver 1000 kroner, man købte for. Og jo mere man købte for i sultansortimentet, jo større blev beløbet. Og tilbuddet gælder stadig helt indtil 31. oktober. Godnat og sov godt. Vela Pro Series bringer dig nu til dejlingsserie i din butik. Ny Vela Pro Series Styling. Nu i din butik til en pris, som du har råd til. From Vela, a world-leading salon brand. Husk at have dit køkkengrej parat kl. 19 i morgenaften, for så venter ugens lektion i Masterchef Lær at lave maden. Men forløbigt får du den australske version af Grand Designs. Koldt eller varmt, har du brug for beskyttelse hver dag, hele dagen?